hej blog og glædelig 12. december. I dag der laver jeg en lille, hvad jeg har købt i dag, haul. Fordi jeg har været ude og købe nogle ret usædvanlige ting. Og jeg vil lige sådan engagere jer lidt i mit projekt her til nytår. Jeg vil nemlig lave min nytårskjole selv, har jeg besluttet mig for. Og jeg har sådan en rigtig god idé om, hvordan den skal se ud. Det er faktisk næsten en trokopi af en kjole, som Medina hun har haft på, da hun optrådte til Grøn Koncert her i sommer, hvor jeg så hende, som var helt fantastisk. Og jeg har prøvet at lave en skitse her, som skal ligne den. Man skal forestille sig, at det er sådan noget sifon eller transparent stof, altså noget gennemsigtigt eller hudfarvet stof. Og så simpelthen bare fyldt med tusindvis af små glimmersten og sølv og perler og sådan... helt fantastisk, sådan så at den faktisk er gennemsigtig, men der er simpelthen så massivt mange på, altså så mange, massivt mange sten og perler og sådan på, at den dækker for bryster osv. Og den var så fantastisk i en kjole. Jeg har jo ikke set den tæt på, jeg kunne kun se den langt fra. Og der kunne jeg jo ikke se, om det var paljetter eller hvad pokker det var, den var lavet af, men den var helt fantastisk. Og jeg var rundt i sådan nogle hobbybutikker. Mit budget, det har jeg. Jeg ved ikke, hvad jeg har. Jeg tror, jeg har 250 kroner eller sådan noget at gøre godt med, hvilket er ikke ret meget, når man skal ud og have så mange perler. Men jeg var i hobbybutikker og sådan noget og prøve at finde sådan nogle perler, som ligesom er... Hvis man forestiller sig, at det er noget, der skal sidde fast på en flade, så går det jo ikke, at det er en rund perle, fordi så, altså, så er det noget rundt, der skal sidde fast på noget fladt. Det kan ikke lade sig gøre, så det skal være... De skal ligesom have en flad side, det der skal sættes fast på. Eller så skal det simpelthen være en egentlig perle, som jeg skal sidde og sy på, hvilket jo tager sindssygt lang tid. Men jeg må gøre, hvad jeg kan. Altså kjolen, selve formen, det kan jeg sy lidt. Det vil ikke tage mig mere end et par timer at sy. Men så er det bare brodering. Jo, det er jo faktisk brodering med alle de perler der. Men jeg var rundt og kigge efter sådan nogle perler, og det var sindssygt dyrt. Altså vi snakker sådan... 32 kroner for sådan et lille ark, hvor der var 20 af sådan nogle perler på, og jeg skal jo altså bruge 1000 eller sådan noget til sådan en kjole der. Så det ville ikke kunne lade sig gøre. Og så skulle jeg lige bruge sådan, fordi jeg skulle have noget cola. Og så gik jeg derind, og så kommer jeg forbi deres, sådan haveafdeling, er det sådan lidt faktisk sådan deres livsstilsafdeling, hvor der står sådan noget her. Så hvis jeg lige prøver at åbne for det, så I faktisk kan se, hvor langt ude det er, det jeg har gang i her. Det er grus, eller sådan nogle pyntesten, tror jeg de hedder. Sådan nogle, man normalt putter i krukker og vaser og sådan noget, og ligger i vinduerne. Men jeg har tænkt mig at spraymale alle de her sådan, pyntesten her. Guld og sølv, og vende nogle af dem i glimmer også. Og så vil jeg simpelthen have fat i mig i en af mine... jeg har faktisk ikke engang flere af dem, men jeg har sådan en speciel hobbylim, som kan lime på tøj, som jeg altid køber, som jeg så skal ud og have investeret i. Og så må jeg ellers sidde og lime every single one of these på en kjole. Så det er jeg spændt på, hvordan det bliver. Min sylæger kommer til at hade mig, fordi jeg laver sådan noget fusk her, men altså nu prøver vi. Og jeg har været ude at købe, eller den her, den havde jeg faktisk i forvejen. Det er sådan en... Brilliant Metal, det er sådan en metal, og det var den dyre, at man kunne få en guldfarve, og så kunne man få en metal. Og den her, den skulle altså skinne, og ikke bare blive sådan en guldfarve, men altså sådan skinne. Så jeg vil ikke bare have den af sådan mat guld, jeg vil have den skinner, ligesom hvis det var den her ring her. Det er jo det, de skal nemlig, så den sætter jeg min lid til, og så bare sådan en billig spray her. Det var faktisk også i Brugsen, de havde de her sølvspray til, hvad står der her? Sølvlakeringsspray. Som er jo sådan en typisk juleting, hvor man kan købe den, og jeg tror, det bliver fint nok. Og så har jeg, var jeg i, en Panduro Hobby, og investerer i sådan to her. Og der står ikke så meget på andet end, at det her, det er en, en emaljemaling hedder det. Og den her, den hedder nummer 54, og den her, den hedder nummer 35. Så det er altså en sølv emalje og en... bronze guld emalje, som skulle ligesom få det til at skinne, ligesom hvis det var en lak, man skal ligge ovenpå. Så det skal jeg også prøve. Og så skal jeg ud og have købt noget glimmer, sådan noget, I ved, bare sådan noget juleglimmer til, og sådan helt små af dem. Altså ikke i forskellige farver, men i, i sølv og i guld. Og have sat nogle af dem på, og så tror jeg måske også, jeg skal have fat i nogle mini små glasperler, hvis jeg kan nå det inden for det budget her. Men jeg er et større skridt på vejen imod at komme nærmere min nytårskjole nu, fordi nu har jeg i hvert fald fundet nogle materialer, så jeg skal ned og prøve at spraymale det der nu her.
Så det bliver spændende at se, hvordan pokker det går, når jeg prøver at lave en kjole ud af pyntesten. Det skal nok blive interessant. Og så vil jeg lige vise jer, hvad jeg har på, fordi det glemte jeg i går, men det var mest fordi, at jeg havde faktisk bare lige taget en trøje og en halskæde på, og så, og så et par joggingbukser indenunder, det var ikke så pænt. Jeg vil faktisk lige vise jer min halskæde, for den er nogen, der har spurgt ind til. Nu skal I bare se, hvor smart jeg har været igen. Jeg er jo sådan lidt af en fusker, og jeg har ikke nogen penge, så jeg må jo gøre godt med det, jeg har. Så nu vil jeg lige vise jer, hvad det egentlig var, jeg havde på som halskæde i går. Dekorationstråd, simpelthen. Sådan et ordentligt bundt her, og nu er den lige krøllet lidt sammen, fordi det blev den, da jeg tog den af. Simpelthen har jeg, det er sådan noget, det er meget let at forme, altså I kan se her, det er sådan noget helt let bøjeligt. Rundt om halsen, bummelummelum, så var der sådan en statement rustik halskæde. Det var bare sådan noget, jeg fandt, som min mor havde taget med hjem, og jeg ved ikke, jeg tænkte, det kan jeg da godt. Det kan jeg da godt lige gøre. Det prøver vi. Nu får jeg lige mit tøj at se. Og i dag, der har jeg en skjorte på, som jeg har fået af min søster, som er sådan en, hun kaldte det en rigtig tyrkerskjorte, sagde hun, da det var, hun gav mig den. Som har tilhørt sådan en tyrker, I ved, og så har de åben her, og så er der sort hår, og ej, det lyder så vildt fordomsfuldt, men altså, I ved, det er sådan en, ja, hvad skal vi sige, den er lidt udenlandsk, eksotisk i det, men det er sådan noget slangeskin, noget her, der er på, og der er faktisk oprindeligt en krave på, men jeg bruger den lidt mere som en slags sifon blæser her, uden på min second hand skjorte her, og min H&M statement halskæde. Og så har jeg et par bukser på, indenunder, som ser sådan her ud, som bare er fra H&M, og det hedder en slim fit model, den her. Dem er der også ret mange, der har spurgt ind til, og de er sindssygt lækre, fordi det er virkelig elastisk og rigtig rart at have på. Dog så bliver de bare lidt løse her omkring røven, fordi det er elastisk, og så når man går og bukker sådan noget, så bliver det lidt løs, men så må man jo bare lige smide et bælte i. Jo, og så har jeg taget et bælte på her, som jeg tror, det er sådan, at jeg har købt i H&M engang. Bare sådan, som er sådan noget flettet læderlignende ting. Og min yndlingsring fra H&M og min genbrugsring. Jeg har haft de to ringe her på i de sidste tre videoer, eller sådan noget, jeg har lavet. Men det er bare lige dem, jeg går med for tiden. Så det var det for i dag. Så ses vi igen i morgen. Og jeg tror, jeg har nogle spændende nyheder til jer snart. Noget med noget bloggers delight, uden jeg så siger for meget. Så vi ses i morgen. Hej hej.